4, 3, 2, 1. Ja. 200 venstre 2. Så er der 200. Til ny venstre 2. 200. Til højre 2. 100. Til højre 5. 400. Til top 80 højre 3 på top løs ved skilt. Det var top 80 højre 3 på top. Op. Det var højre 3 på top. Så 80 til venstre 3. 100. Højre 5 hold på. Det er højre 5 hold på. 400. Til top. Fuld i lysning hele ude. 160 styk. 160 styk. Så er der 100 til højre 5. 80. Til højre 5. 80. Venstre 4. 100. Til venstre 4 her. 100. Højre 2. Det var højre 2. 160. Til dyk. I højre venstre 3. Det var dyk. I højre venstre 3. 100. Til venstre 4. Der går en ny venstre 4. I højre 5. 260. Til venstre 4 på top. Det var venstre 4 på top. 60 højre 2 på grus. 80 venstre 4. 160. Til højre 3. 160 igen. Til ny højre 3. Til højre 3. 1000. Til højre venstre 5 på SFC'en. Det er helt ude. Til højre venstre 5 på SFC'en. Til højre venstre 5 på SFC'en. Så er der 160. Til højre 3 lang. Til højre 3 lang. 300. Til venstre 2 plus. Det var venstre 2 plus. Der går i venstre 2. 100. Til højre 3. Der går i højre 3. Det var i højre 3. 160. Til ny højre 3. Det er højre 3. 160 til chikane fra venstre. Så er der 100 til en ny chikane fra venstre. 100 til højre 4, der lukker 3. Så er der 100 til chikane fra venstre. 60. Det var chikane fra venstre. 60 højre 2. Det var højre 2 her. 200. Til venstre 2. Så er der 200 til en ny venstre 2. Til højre 2. Til højre 5, 400. Det er 400 til top, hvor der er 80 til højre 3 på top løs. Det er top 80 højre 3 på top, der er løs. 80 venstre 3. 100 højre 5. Det er højre 5 hold på, 400.
til top fuld i løsning. 160. Det er 160 til dyk. 100 højre 5. Det er dyk. 100 højre 5. 80. Venstre 4. Det var venstre 4. 100 til højre 2. Det er højre 2. Det er godt, Rygaard. 160 til dyk. Det var dyk i højre, venstre 3. Det var dyk i højre, venstre 3. 100 til venstre 4. Der går en ny venstre 4 i højre 5. 260 til venstre 4 på top. 60. Det var venstre 4 på top. 60 til højre 2 på grus. 80 til venstre 4. 160 til højre 3. Det var højre 3. 160 til en ny højre 3. 1000. Til højre venstre. Til højre venstre 5 på SF-sten. 160. Til højre 3 lang. Til højre 3 lang. 300. Til venstre 2 plus. Det er venstre 2 plus. Det er venstre 2 plus. I venstre 2. 100. Til højre 3. Det var højre 3. Der går en ny højre 3. 160. Til højre 3. 160 til chikane fra venstre. Så er der 100 til en ny chikane fra venstre. Så er der 100 til højre 4, der lukker 3. Det var højre 4, lukker 3. 100 til chikane fra venstre. 60. Til højre 2. 200. Til venstre 2. Det er venstre 2. Så der er 200 til en ny venstre 2. Vi skal ud. Vi skal ud. Det er 200 til venstre 2 ud.